Hej René, jeg vil gerne snakke om Kina, og der har jeg lavet en problemstilling, der lyder: kan Kina med deres store økonomi forblive autokratiske? Og her har jeg så udvalgt nogle underspørgsmål, jeg formuleret dem, som lyder: hvordan har udviklingen været i Kina inden for politik og økonomi? Hvad ligger bag udviklingen? Og peger Kinas udvikling i retning af et rigtigt demokrati? Til det første og redegørende spørgsmål vil jeg starte med at komme ind på den politiske udvikling, der har været i Kina. Og i 1949 endte borgerkrigen mellem nationalisterne og kommunisterne, og hvilket resulterede i, at Kina kom ind til at være et kommunistisk etpartistat. Og de byggede grundlæggende på sovjetiske idéer og sådan noget. Men så i slutningen af 70'erne, der tog Deng Xiaoping over, som ses her på billedet. Og han åbnede Kina fuldstændig, så de er klar til at kunne lave handel med andre lande. Og han liberaliserede økonomien, men han beholdt stadigvæk den her etpartistat. Og det her, det resulterede i den nye politik, han førte. Det resulterede så i, at Kina ligesom fik en kæmpe eksplosion i økonomien, og det skete altså på positive måder. Det havde stor økonomisk vækst. Som hvis vi kigger og derudover den store økonomisk vækst, som vi fik fra 70'erne, den kunne virkelig ses i 90'erne. Og det kan man blandt andet se på dokumentet, der hedder Kinas handelsbalance. Der kan man se, at fra 1990, faktisk lige 1990, der starter Kina og har egentlig kun positive år med en økonomisk vækst på, handelsbalancen starter med at være på cirka 9%, og så den lidt stigende og faldende, indtil vi når de omkring 96, der er den støt stigende, og i 2005 der er den helt op på at have en forskel på 101,9, og det her, det er i milliarder dollars. Det var altså en positiv, at de eksporterede mere end de importerede. Og det her, det har så også ført til, at de har haft en stor vækst i BNP'et. Og der, hvis vi kigger på dokument tabeller med USA versus Kina, kan vi se, at Kina har haft en vækst i deres økonomi på 9,6% i 2010, hvorimod USA kun har haft en på 2,6%. Og det som tal som USA har, det gælder også for europæiske lande som Danmark for eksempel, eller Tyskland for den sags skyld også. Og udover det, så har Kinas børsværdi også ændret sig en del. Den er kommet helt op på $3.600, og deres BNP per indbygger er også steget en del, fra at være helt nede på $900 i 90'erne, er den kommet op på 3.744, hvilket er en kæmpe stigning på blot 20 år. Ja, og derudover kan man også se, at i dokumentet med Kinas handelsbalance, at kineserne har haft en realvækst, der har været stigende hele tiden. Den har aldrig været under 0, og i den her tilfælde, når man tænker på realvækst, så er der også taget højde for inflation og så videre. Så derfor er det en rimelig gode tal, de spytter ud her. Man kan derfor ligesom konkludere, at på grund af Deng Xiaoping, der ændrede deres økonomiske politik, skabte det her en kæmpe økonomisk vækst i det kinesiske, som nu gjorde Kina til et af de største økonomier i hele verden. Og nu kan man jo se på næste spørgsmål, hvad ligger bag den her udvikling. Og der er en af hovedfaktorerne, det er udviklingen af den kenyanske tilgang, som Deng Xiaoping han ligesom indførte. Og udover den her kinesiske tilgang, så kiggede han også meget på David Ricardo, der sagde, at
handel det kun vil føre til mere give flere penge, altså mere velhavende er handel mellem landene. Og det har Kina gjort en stor del, som man kan se igen ved at vise til artiklen med handelsbalancen i Kina, hvor vi ser, at kineserne kun har positive tal på deres handelsbalance, hvilket har givet dem den her store økonomiske vækst. Og derudover har de også været rigtig gode til at holde inflationen nede. De har dermed ligesom stolet på den her usynlige hånd. Jeg vil meget gerne have lov til at ændre mig selv. Det er jo ikke den usynlige hånd, Keynes mener, man skal gå efter, fordi den mener han, hvis den ikke virker, derfor er der brug for en hjælpende hånd, som kan forhindre staten i det her tilfælde. Og her er kineserne rigtig gode til at, ligesom, at regulere på deres finanspolitik. Nu synes jeg fører en ekspansiv eller en kontraktiv finanspolitik. Derudover har de også været rigtig gode til at lave en devaluering af deres valuta, og dermed holde den lidt nede i forhold til diverse andre valutaer, for eksempel dollaren. Og hvis vi kigger på artiklen, Kina har allerede overhalet USA. Yes, jeg tænkte. Her siger Arvind Subramanian, som er en højt profileret seniorrådgiver for et International Economics Institut i Washington. Han siger, at Kina allerede har overhalet USA, hvis man kigger på, hvad det hedder købekraft. Og det har vi ligesom hjulpet Kina for at give en bedre økonomisk vækst, og ligesom har sagt, at vi kan måle os med USA på dette punkt. Derudover er Kina også begyndt på at være en del af den her større interdependens, der er mellem landene, som igen jeg vil vise tilbage til handelsbalancen, der virkelig bare er på den positive side for kineserne og for resten af verden, der også nyder, at kineserne eksporterer så meget her. Jeg er lidt snottet. Men har den her økonomiske vækst, den store økonomiske, som Kina har haft, og sammen med at en liberalisering af den kinesiske økonomi, kan det ikke virkelig godt gøre sådan, at Kina udvikler sig i retning af et rigtigt, det peger på, at Kina kan udvikle sig i retning af et rigtigt demokrati. Og her kan vi se på, at selvom den kinesiske befolkning har en opbakning og troen på, at det kinesiske etparti har været vigende, så har man alligevel stor opbakning til selve systemet. Men derimod kan man se på forskellige punkter af på den her sag. Vi kan igen se på ham her inderen. Nu skal jeg huske hans navn igen. Arvind Subramanian, der siger, at det her kinesiske befolkning, de vil med at jo mere ligesom økonomien stiger, og så vil man jo også ønske selv som kineser at få mere politisk indflydelse med deltagelse, frem for at staten hele tiden skal ligesom beslutte, hvad der skal ske og hvad der skal gøres. Han siger, at der vil komme politiske forandringer i Kina, men spørgsmålet bliver dog bare om i hvor høj grad, og om disse forandringer bliver ukontrollable. Fordi at de resterende, hvis man kigger historisk på de østasiatiske lande, så har de faktisk kunnet skifte sig fra diktatur til demokrati sådan nogenlunde uden problemer, altså uden modstand fra befolkningen. Og derfor mener man også, at det der også vil ske i Kina. Og man sådan ligesom det her etpartisystem, det heller vil ligesom, det på et eller andet tidspunkt så vil det ligesom blive opløst, og der vil komme flere partier.
Derudover skal man også huske på, at man ikke bare kan ligesom presse et demokrati ned over en befolkning, ligesom der skete i Mellemøsten, i Iran og Irak, der hvor man var ligesom hvor Vesten pressede de her lande til at komme ligesom sætte i gang med at lave den her demokratiske proces, som bare egentlig endte galt for dem. Fordi befolkningen skal ligesom selv være klar på at kunne tage imod demokratiet, og det er noget, der ligesom ligger dybt inde i vores nationalitet og vores national følelse, og i landet, om man kan tage det her demokrati. Og vi skal ikke ligesom gøre det med militær magt, som sagt, som vi gjorde i Irak, fordi det her kan give voldelige konflikter i forhold til opposition eller etniske konflikter. Og derfor bliver omkostningen sådan langt større end selve gevinsten ved at indføre demokratiet her i disse lande. Og med disse lande bliver selvfølgelig Kina. Og fordi man skal jo ikke ligesom gennemføre demokrati, før landet selv er moden til det. Og hvis vi nu siger, at den økonomiske vækst i Kina fortsætter, og de bliver ved med at have den her interdependens mellem de diverse lande, og de stadigvæk har positive tal på deres betalingsbalance, har højere eksport end import, og de virkelig bliver ved med at have den økonomiske vækst, både reale tal, og de kan holde deres inflation nede, så de virkelig bliver et mere økonomisk rigt land. Derfor vil man også kunne måske forestille sig, at det bliver åbent for en mere demokratisering af landet. Men så er det bare et spørgsmål om, hvilken form for demokrati det så vil ende ud i at være, og det kan vi jo ikke rigtig vide nu. Men man kan forestille sig, at der stadig er så stor støtte til den politiske styre, der er i Kina, vil man stadigvæk kunne se, at måske man stadig vil have det her etpartisystem, dog med at rettigheder, såsom ytringsfrihed og så videre, og alle mulige andre rettigheder, som vi har i Vesten og i demokratiske lande, vil blive indført sådan stille og roligt med tiden i Kina, så menneskerne også selv føler sig værdige til det. Og det besvarer også lidt min problemformulering, der lyder på, at kan Kina med store forblive autokratiske. Og alt det her, det afhænger, det er ikke et spørgsmål, vi kan besvare, men i princippet kunne de godt, fordi befolkningen er tilfredse med den situation, de har lige nu. De er tilfredse med den økonomiske vækst, der er i landet, og de er tilfredse med det politiske styre. Dog ville det også kunne lade sig ske, at nu hvor jo mere den økonomiske vækst stiger i landet, jo mere BNP stiger per indbygger, kan det ske, at befolkningen mener, at de vil have mere deltagelse i deres politik, og derved kunne man godt forestille sig, at landet opløses fra et etpartisystem til måske at have nogle flere systemer og have et flerpartisystem.